hedder mig Beat, og jeg spiller i The Orchestra, eller Copenhagen Jazz Orchestra, som det hedder nu. Det er så forskellige arrangører og komponister, som kommer forbi og så skriver på tværs af sektionerne, så man ikke bare kan spille på, hvad skal man sige, big band-rutinen, eller bare kan følge leaden i sin gruppe, men ligesom er tvunget til, og det er jo fedt, at lytte ind i de andre sektioner og finde ud af, hvad er sammenhængen her. Det, som så også er godt, det er, at man så tit får lov til at spille på flyghelhornet. Det er min allerbedste ven, det her. Den har fulgt mig siden jeg købte den, før jeg startede på konservatoriet. Vi skal spille noget spændende musik snart igen. Sådan er det jo altid, så jeg håber, vi ses.